I den her prank, der vil vi vise, hvordan vi skaffer pigernes nummer. Stensikker hver gang. Undskyld, har du en mobil, jeg lige kan låne hurtigt? Nej. Har du en mobil, jeg lige kan låne? Nej, rulle. Jeg skal bare lige ringe til en. Min egen mobil er gået ud. Bare rolig. Jeg tager den ikke, rolig. Du tager den ikke, og det var væk. Så er der fat i dig. Ja, så må du. Ej, okay. Jeg ved dig. Ja. Om du tager den ikke, og løber væk. Det var bare min egen. Ja. Nå, men tak for noget. Undskyld piger, har I ikke en mobil, jeg må låne til et opkald hurtigt? Har du ikke en? Tusind tak. Hvad hedder I? Hej, jeg hedder William. Tak for lån. Jeg ringer min egen. Nå, tak. Jeg ringer senere.